Vi nærmer os de afgørende kampe i verdens bedste klubturnering, og derfor så er der altså også pres på Team Esbjerg, hvis de store drømme de skal indfries. I dag der har de en revanche til gode, når de på hjemmebane møder Gloria, som de tabte til i Rumænien. Nu gælder det altså Champions League direkte her fra Dokken. Rigtig hjertelig velkommen til, og velkommen til dig, Lotte Grigel. Mange tak. Så er vi tilbage igen med Champions League. Det er vi i hvert fald. Det er vi i hvert fald. Og jeg står jo lidt her og får det til at lyde som om, at det her det kan gå hen og blive et tæt opgør. Tror du på det? Jamen altså, lige nu er det jo lidt svært at finde ud af Team Esbjerg, hvor de står henne. Så jeg vil sige, det kan være enten eller. Det er helt korrekt, at vi kan håbe på, at Team Esbjerg de får en god oplevelse i dag og vinder stort her på hjemmebane. Men som tingene er lige nu, så kan det også gå den anden vej. Men hvad er det så, der taler for, at Team Esbjerg faktisk lykkes i dag? Jamen, jeg synes, Team Esbjerg de har et klart bedre hold end Gloria fra Rumænien. Selvom de også har rigtig mange dygtige landsholdsspillere, så er Team Esbjerg bare et bedre hold. Og det er det, de skal ud at vise i dag. Og der er jo faktisk ret meget på spil, hvis vi lige tager et kig på stillingen. Vi finder nemlig Team Esbjerg i gruppe A, hvor de lige nu indtager en fjerdeplads. Og på tredjepladsen, ja, der finder vi så Gloria. Der er kun et enkelt point, der adskiller dem. Og lad os bare gentage nummer 1 og 2. De går direkte i en kvartfinal. 3, 4, 5 og 6, de skal altså ud i en 8-delsfinale. Hvad er der egentlig på spil i dag? Fordi der er 5 runder tilbage. 4 kampe er der faktisk kun tilbage efter dagens opgør. Jamen, det er jo et ekstremt vigtigt opgør for Team Esbjerg. 1, så er det her med at blive ved med at forsvare en hjemmebane. 2, så er det også i forhold til de her point, der skal samles sammen, for at de kan i hvert fald gøre sig forhåbninger om at kunne drille Mets på den her anden plads. Så det er rigtig vigtigt, at de både kommer godt fra start i dag, men at vi også ser Team Esbjerg i 60 minutter spille det, vi ved, de kan. Men tror du på, at de kan nå den her anden plads? De mangler jo faktisk stadig Mets at gøre. Ja, lige præcis. Og det er også derfor, jeg tror, Team Esbjerg, hvis de kan opbygge noget momentum, de har egentlig været lidt nede, synes jeg, i en periode. Så hvis de kan arbejde sig op igen, så kan de sagtens slå mandskaber, som gør Mets. Så der er mange facetter til den her kamp i dag, fordi det er ikke kun kampen, det er også i forhold til deres viderefærd. Så uanset hvad, så lad os bare slå fast, det her det er altså et vigtigt opgør, der venter i dag, og det er selvfølgelig også en præmis, som Esbjerg de selv køber. Jamen, den er helt vildt vigtig. Nu kan jeg kun snakke for mig selv, men jeg har stadigvæk et mål om at blive den top 2 her i vores pulje, og det er stadigvæk muligt, men det handler om, at vi skal gøre det selv. Og første stik er jo at vinde i dag og få 2 point. Jeg kan nogle gange godt være lidt i tvivl om, hvor jeg har Team Esbjerg. Hvad føler I egentlig selv i forhold til, hvor I står? Jamen, det er jo rigtigt nok, specielt her i Champions League har vi jo spillet lidt blandet. Og vi har måske haft lidt svært ved at finde den der sådan rigtige base, specielt defensivt. Men jeg synes jo, vi har et virkelig godt forsvar, når vi får det til at lykkes. Så jeg køber måske lidt, at det nogle gange har været sådan lidt en blandet landhallen, og det er jo egentlig virkelig frustrerende, fordi at jeg synes, at vi kan dække så godt op. Og det er jo egentlig også lidt det, som du har været inde på, Lotte. Det har været sådan lidt svingende resultater. Man har ikke helt fornemmelsen af, hvor de står. Men hun taler om, at basen i defensiven, den ikke rigtig har været der. Hvad mener hun egentlig med det? Jamen, det har jo noget at gøre med, når man starter en sæson, så bygger man ligesom op. Og det gør man i efteråret, hvor man finder ud af, jamen, skal vi være lidt mere aggressive? Skal vi være lidt mere defensive i andre situationer? Og der har Team Esbjerg bare virket lidt forvirret i rigtig mange situationer. Der har de ikke taget de rigtige valg. Jeg synes, jeg har manglet lidt ude fra bænken af, at de har taget lidt mere initiativ. Og så skal vi jo heller ikke underkende, at Team Esbjerg har også været et hold, hvor Heimdal har været ude at komme tilbage fra barsel. Jeg var ikke med i starten af sæsonen. Har også været en stor del af deres defensiv sammen med Line Havsted, så de har haft svært ved at finde hinanden derinde. Men er det som er et billede på et trænerskifte, at man skal bruge et halvt års tid, måske et helt år, for at finde hinanden? Ikke kun. Altså, jeg synes jo også, at Team Esbjerg, de har så mange dygtige spillere, så de skal kunne omstille sig rigtig hurtigt. Men jeg synes, at vi har set nogle spillere have lidt sådan et forvirrende udtryk, når de er blevet presset. Og det er jo der, hvor man som træner skal gå ind og hjælpe sit hold og få dem ført i den rigtige retning. Og der kan jeg godt forstå, at det har været meget udskiftning. Der er også kommet Løfqvist ind i midterforsvaret, som også er en helt anden type, end Heimdal har været tidligere. Tranborg er forsvundet, så det tager noget tid at opbygge netop forsvaret, fordi der er fundamentet bare så vigtigt. Og nu har vi lige set her, at Gloria, det rumænske hold, er blevet præsenteret. De er vant til at score rigtig mange mål. Senest Esbjerg mødte dem, jamen der lukkede Esbjerg helt 38 mål ind. Det er et hold, der scorer mange mål. Ja. Så hvad er det, de skal have styr på i defensiven i dag? Jamen først og fremmest så er det jo for at dække op for de her individualister, som Gloria de besidder. Altså der er rigtig mange spillere, som kan alt muligt forskelligt.
Det vil sige, at forberedelsen har været, kan jeg forestille mig, meget lang, fordi der er mange spillere at tage højde for. De har alle sammen sådan deres spidskompetence. Så det handler simpelthen om at være klar på dem, så de ikke får lov til at lave de nemme mål. Og så ved vi jo ikke om særlig Henny Reistad, om hun bliver klar. Hun er med på holdkortet, hun har haft nogle rygproblemer. Hun har også været med i opvarmningen, men de ser lige tiden an, og hun starter ikke i dag. Så meget ved vi i hvert fald. Hvad er et Team Esbjerg-mandskab uden Henny Reistad, synes du? Jamen, jeg synes jo, det positive, det er, at Team Esbjerg er rigtig meget, også uden Henny Reistad. Altså, det handler om for Team Esbjerg at gå ind og foster også en følelse af, at de godt kan uden hende. Altså, hun er verdens bedste håndboldspiller. Det er hende, det hele hviler på. Men det her med, at de andre spillere også får en følelse af, at de faktisk også er med til at føre Team Esbjerg i den rigtige retning, det er enormt vigtigt i den her periode. Og det er jo ikke, fordi jeg vil tage noget fra Henny Reistad, fordi selvfølgelig vil man altid gerne have verdens bedste håndboldspiller med på sit hold. Men kan det ikke også frigive noget energi, at nu skal man til at tænke noget anderledes? Jo, altså selvfølgelig kan det, fordi der er jo nogle andre spillere, der er nødt til at træde i karakter. Altså jeg synes jo, Michael Møller, når vi ser hende i en lidt mere aggressiv spillestil, det er jo der, hvor hun virkelig skinner igennem. Jeg synes også, vi har set nogle mørke virkelig tage noget ansvar, og også komme i gang med hendes skud og det. Så der er rigtig mange elementer, der kan være rigtig godt for Team Esbjerg, ved at Henny Reistad måske har en lille pause nu. En lille pause. Nu må vi se, om hun får spilletid i dag. En, der helt sikkert får spilletid, det er vores kommentator Frederik Linde. Han sidder nemlig klar op på pinden, klar til at kommentere det her Champions League-opgør. Rigtig god fornøjelse. Ja, tak for det, Tina. Her skal jeg nok blive siddende trygt og roligt, og så overlade banen til Henny Reistad og de øvrige spillere, vi har i billedet her, der er lagt op til en fremragende ramme her i Esbjerg, hvor der er masser af tilskuere, ikke mindst masser af rumænske tilskuere, der har taget turen for at støtte Gloria til opgøret. I dag, tilskuerne, der rejser sig for Champions League-hymnen her. Og således Champions League-hymnen, og så er vi ved at være klar til det her meget, meget vigtige opgør i gruppe A. Gloria aktuelt nummer 3, Esbjerg nummer 4. Det er kun et enkelt point, der adskiller de to hold. Og her er altså Esbjergs opstilling til i dag, nummer 25, Henny Reistad, der har misset de seneste 2 kampe for Esbjerg, er tilbage igen, men har altså kæmpet med rygproblemer. Det er stadig ikke helt klart, hvor stor en rolle hun kommer til at spille i dag her. Thomas Axner, der betragter det som en bonus, hvis Henny Reistad kan bidrage. Planen er lagt som udgangspunkt uden hende på banen i hvert fald fra start. Og her Gloria, som har haft pænt succes i den her Champions League-sæson, men startede også Champions League-året 2026 med et skidt nederlag til bundproppen på Duknost. Det ændrer ikke på, at det er et hold med gode muligheder i den her Champions League-sæson. Spanske Carlos Viver, der styrer mandskabet her. Polske dommere til dagens opgør. Lotte Grigel, du har taget turen fra studiet, og herop til. Det er også en af de kampe, vi glæder os til. 2 af de bedre hold i Champions League, der tørner sammen i en kamp med meget vigtige point på spil. Ja, absolut. Der er rigtig meget på spil, og de rumænske tilhængere er også fuldt med. Og det er jo også noget, vi godt kan lide, at der kommer lidt gang i hallen. Der er bestemt ikke noget. Jeg tror, som jeg kan forstå det på sociale medier, de rumænske fans hyldede både Gloria-spillerne foran spillerhotellet i dag. Står også klar ude foran arenaen, da holdet ankom. Så en god opbakning til dem, det må man nok sige.
Lorena Ostase og Gloria Bystrica klar til at sætte det her opgør i gang. Ostase inde på stregen, som det esbjergensiske forsvar nok skal få sit at se til med at styre. Og så er vi i gang i dag. Og det er altså et Gloria-hold med masser af kvalitet i den her bagkæde. Kan vi godt notere os ude på venstre bak, spanske Daniela Delgado, der evigt og altid hammer mål ind. Larissa Nyser i midten, og spanske Paula Arcos over på højre bak. Første scoring fra Sodelgado. Og desværre også noget, der gør ondt i den her situation. Delgado nede lige og undskylde for situationen her igen. Fanger Line Havsted på det forkerte ben rigtig godt. Sideskift. Jeg ved ikke helt, hvordan hun bliver ramt dernede. Liebe Dela. Men ondt. De gjorde det i hvert fald. Og så må hun jo ind og sidde, eller ud at sidde, Liebe Dela, der skulle have startet inde i den her bagkæde sammen med Michaela Møller og Nora Mørk. Og det betyder så, at Line Havsted starter i angrebet også for Esbjerg. Maja Jacobsen, Zoe Springers på de to fløje. Katrine Heindal ind på stregen. Og Nora Mørk med en afbrænder. Og der kommer på efterkrav en 2-minutters udvisning til Judith van der Helm, der blev snydt gevaldigt nede i forsvaret. Ja, tager en chance. Lidt unødvendigt på det her tidspunkt i kampen, men det er ikke, fordi hun rammer hende specielt hårdt. Så hvis det er linjen, så er det ikke den sidste 2 minutter, vi får at se i dag. Ja, det må roligt sige. Det blev meldt ud i den her uge, at Judith van der Helm stopper i Esbjerg efter den her sæson. Vil ud og have noget mere spilletid i begge ender af banen, altså også i angrebet. Og de minutter var der ikke at finde i Esbjerg. Og et halvur, der lige skal styre på. Og som det er med så meget i en håndboldkamp, så kan Nora Mørk også bidrage. Der kommer lige med et par gode råd til dommerbordet, der kæmper med halvuret. Udvisningen til Judith van der Helm på tavlen. Så kan vi spille videre. Line Havsted i angrebet. Vi kender hende jo efterhånden mest som forsvarsspiller, men har jo altså i sin karriere scoret et hav af mål. Ikke fordi hun ikke mestrer det her også. Og så var den der for Nora Mørk. Første Esbjerg scoring i dag. Og det er det, jeg synes, vi har set meget mere fra Nora Mørk de sidste par kampe. Og selvfølgelig så skal hun også have tid til at komme helt tilbage efter hendes graviditet. Men jeg synes, det er fornemt at se hende være så målsøgende. Et godt samarbejde mellem Sodelgado og Lorena Ostase inde på stregen. 2-1 til Gloria. To spillere, der også kommer fra en stærk VM-slutrunde. Masser af mål fra
spanske Sodelgado og rumænske Ostase. Ja, og tomt mål, som alligevel var for stor en udfordring for Ostase. Og det er heller ikke typisk noget, man har lyst til, en stregspiller skal tage en afslutning, men og på den måde det er jo godt for Team Esbjerg, hun tog chancen. Ja, for de slipper godt igennem det her undertal. Fuldtal igen, og Livedala ind i angrebsspillet. Her, Livedala, Michaela Møller tilbage til den bagkæde. De vil starte kampen med. Livedala, der brænder. Og der er masser af plads hos Ostase. 3-1 til gæsterne. Og Team Esbjerg er nødt til at være opmærksom på det her returløb, når Nora Mørk hun har den lange vej ud på bænken. De er nødt til at samle sig i midten. Rykke noget mere over i højre side, når de løber retur. Der var hun igen. Nora Mørk, anden scoring fra hende. Og for Esbjerg. Og det er klart, det er et tema. Får vi lige scoring igen, men ned i den anden ende af banen for Esbjerg, der har været udfald i den her sæson. Og lukkede altså også hele 38 mål ind på udebane mod Gloria i slutningen af oktober. Det går selvfølgelig ikke, Rikkel. Nej, det gør det bestemt ikke. Og så handler det også om, at Team Esbjerg også skal finde noget selvtillid nede i forsvaret igen. Og det kommer bare af, at der er mange gode aktioner efter hinanden. Altså, jeg synes jo, det her samarbejde mellem Katrine Heindal og Line Havsted inde i midterforsvaret, det er rigtig godt at se, at det bliver prioriteret i dag. Og det er jo der, hvor der skal bare være gentagelser på gentagelser, hvor de får lukket noget mere af, end de gør her. Hold da op, de bliver også snydt her. Kæmpe hul i forsvaret. Det giver et straffekast til Arcos. Og så vil jeg bare sige, når man nu er lidt på dybt vand i forhold til det her forsvarsspil, så nytter det ikke noget, de tager så mange chancer. Så er de nødt til at holde sig lidt mere defensive. Larissa Nysser med straffekast, ja. Og det er en redning fra Katarina Filter ind i målet. Som også spillede en meget flot turnering i december måned. Generelt har vi jo sådan til overflod landsholdsspillere og VM-spillere på de her to hold. Og sådan er det, når vi beskæftiger os med toppen af Champions League. Ja, Katrine Heindal, der får et straffekast. En af de spillere, der ikke var i aktion til det her december måneds VM-slutrunde hedder det. Ja. Der er en lille aflevering fra Nora Mørk. Ja. Det kan blive alle gode gange 3. Fra Nora Mørk nu med straffekastet. Fint mål, simpelthen. Og gode detaljer. Larissa Nysser med en filter på plads igen. Der er plads til Line Havsted, og så skal der trykkes af. Det bliver der også. Og det her, det er hun jo god til, Line Havsted. Ja, og så vil jeg bare lige sige en detalje. Det er det her løb, Katrine Heindal, hun laver ind i forsvars... Altså, hun holder simpelthen det rumænske forsvar nede, så der er mulighed for, at Havsted kan komme og kan trykke den af ude bagfra. Og det er jo nogle dejlige nemme mål, for Team Esbjerg kan få på tavlen. Og så er det bare afsted igen. Ja. Det lykkes. Den fik lige akkurat, hvad den skulle have. Afleveringen fra Line Havsted til Katrine Heindal, og så er Esbjerg foran.
Tæt på Gutierrez. Stjæler bolden. Første scoring fra Katrine Heindal. Dejlig afslutning fra Arcos. Og igen, så ser vi det her sats. Det er rigtig fint, at Team Esbjerg vil frem og lave spilstoppet, men det nytter ikke noget, før de har fundet den rigtige højde i forsvaret. Så stempler Michaela Møller også ind som målscorer i dag. Og vigtige redninger. Det skal der selvfølgelig også til. Dejligt drevet ind, det der, Michaela Møller. Dejlig teknik. Håndled, der lige svirper udenom forsvaret. Der får vi lige scoringen igen. Ja. Det ligner jo noget, man måske kan se fra Simon Pytlik senere i dag, Ja. når håndboldherrerne spiller. Nej. Heindal. Stor afbrænder. Brandærgerligt til Esbjerg med et par gode forsvarsaktioner. Og vi vil jo gerne have, at de kan trække lidt fra, så vi ikke behøver at sidde på yderkanten af stolen hele kampen. De er uheldige med turen her. Filter med den første redning, og så havner den altså ude af sin her. Gutierrez, der scorer. Der var fuldstændig åben til Live Dala. Og så igen til Esbjerg. Og sat rigtig godt op af Nordmørk. Dirigerer Team Esbjergs angrebsspil. Det er jo et angreb, hvor man tænker, at de er ved at være løbet tør for muligheder. Så kommer der lige sådan en lille aflevering ind til Ustase. Det er værd at bemærke for Gloria ude på højre fløj. Monika Kobylinska, der normalt havler mål ind fra bakpositionen, står altså derude, fordi de er noget tyndt besat på fløjen. Mangler Suka Fujita og Sonja Setaficiano, der begge to normalt scorer mange mål. Armen i vejret, lyser. Delgado. Og hvad er der tilbage? Blev der markeret 2 afleveringer. Må ikke det så komme fra så Delgado nu? Jo. Øj, her sikke en scoring. Altså en utrolig afslutter, Spanieren. Altså det der, det er et exceptionelt skud.
Prøv lige at se den her igen. Hold da op. Fra stillestående er jo nede i knæ også. Ja. Ikke tit, vi ser sådan noget der. Nej, der må vi bare let på hatten og sige flot. Men igen ærgerligt, Team Esbjerg med mange gode aktioner, men mangler lige at slutte forsvarsaktionerne godt af også. Og det giver et straffekast til gæsterne. Og den sidder der også. Og spanske Daniela Sodelgado. Og Gloria foran med 8-7. Livedela, der brænder på brasilianske Deruda i målet. Det går bare stærkt. Det er flot angrebsspil. Kontraspil for rumænerne. Ja, vi har da i hvert fald fået demonstreret det første kvarter, at slækker Esbjerg en lille smule, så bliver de altså straffet mod det her hold. Og specielt i det her returløb, der handler det altså om at komme hjem og stå klar. Nu ser vi igen, at Line Havsted skal overdække og mangler sig inde i midterforsvaret. Så Team Esbjerg er nødt til at være bedre på de ting, som egentlig ikke kræver det store talent, men som bare er, at man kæmper og man løber retur. Og så er der behov for Henny Rejstad, sendt på banen efter et kvarter for Esbjerg. Henny Rejstad, der blev skadet mod Odense. Ja. Gik ud tidligt i den kamp. Esbjerg vandt alligevel og har vundet de seneste 2 kampe mod Dortmund i Champions League, mod Horsens i ligaen uden Henny Rejstad på holdkortet. Og så vil jeg sige, at det er et interessant signal i forhold til, at der var tale om hun overhovedet skulle på banen i dag. Bagud med 2, og så vælger man altså at smide hende ind. I stedet for ikke at måske prøve nogle taktiske træk med de spillere, der er til rådighed. Se om det kan ændre måltavlen, men vælger altså at gå direkte til Henny Rejstad. Og her giver det også bonus. Henny Rejstad til Nordmørk. Ja, det tror jeg var første gang, de havde bolden ude hos Kubelinska ude på fløjen. Og Filter med redning her, hvor vi får Esbjerg-scoringen igen. Ja, god scoring for Mørk. Det giver en udvisning til Esbjerg. Michaela Møller for at slå i trøjen, bliver der signaleret af den polske dommer. Ja. Armen i vejret. Delgado med venstre hånd. Godt indspil, men også Katarina Filter, der altså har stået rigtig, rigtig godt i dag. 6. redning for hende. Ja, vel at mærke, det er store redninger. Et par stykker af dem er 100% redninger. Og med udvisningen til Michaela Møller. Rent norsk. Nu i bagkæden Rejstad, Mørk og Dela. Og Rejstad, som vi kender hende, ind og udfordrer.
Mørk, der brænder. Der er tomt mål nede i den anden ende, hvis de ellers har lyst til at afslutte. Den kommer der. Gutierrez. Og 10-8 til Gloria Bistrița. Ja, hun tager sig god tid. Det er Ruda inde i målet. Hun behøvede ikke at sende den afsted. Der var en bedre mulighed op ad banen. Ja, der er også blevet brændt mange afslutninger de første 18 minutter for Esbjerg. Ja, de skal være glade for Katarina Filser. Står på et meget højt niveau. Og timeout af Thomas Axner, der får skæld ud af Henny Reistad. She wants the wings. Let's give her the wings. Also be ready for the Radelos here so we can open them outside all the time and we back and let them, the wings show themselves. More compact. Okay? When they play two, let's go with the blitz with fire like we talked about on Delgado. In attack. If we attack, we'll start some more. Yep. She's totally lost. I think we can do 6 when you stay in the middle now. Yep. And go away. Yep. Yep. Okay? We're going 4. 6, right? Yeah. I can go on. Yeah. Yep. Hey, come on. Nu gør vi lige, hvad vi har lovet hinanden. Ja. Kom nu. Kom on. Team. Ja, nu da. Jeg kan godt lide afslutningen på den her timeout. Heindal med en meget alvorlig stemme. Ja. Nu gør vi lige, hvad vi har aftalt. Det er definitionen på alvorsord, det der blev sagt der. Det skal jeg da love for. Axner her. Den vil ryste lidt op i tingene. Flottet frikast til Henny Reistad. Ja, det var en afbrænder mere fra Nora Mørk. Ja, får nok fat i bolden derinde til at få et frikast. Kabakasama. Fløjtet mod Gutierrez. Og så er det med at komme afsted. 2 Gloria-spillere, der ikke er tilbage nu. Og der Zoe Springers, der skal score. Det gør hun også. Der er 2 spillere med fuld fokus på Henny Reistad, så opstår der altså plads omkring hende. Ser vi Michaela Møller fik at vide i timeouten og lave en blitzbevægelse op på Delgado, hvor vi ser hende her prøve at lave et frikast. Og det er altså noget af det, der skal være endnu hårdere fra Team Esbjergs side. Det er de her blitzbevægelser, hvor de går frem på de rumænske spillere. De skal kunne lukke dem ned. Og så var Henny Reistad der med sin første scoring i dag. Mål nummer 60 for hende i den her Champions League-sæson, og Esbjerg op på siden af de rumænske gæster. Han sagde jo til mig inden kamp, Thomas Axner, at det var en bonus, hvis hun kunne spille. Det er en meget god bonus at kunne få Henny Reistad på banen. Ja, men man kan også godt undre sig over, at hvis hun kan spille nu, hvorfor han så ikke starter med hende, og så kommer godt fra start af. Men det blev lidt en
en nødløsning, i stedet for, at det ikke er et taktisk greb, man tager. Altså, vi håber bare, hun kan spille så meget som muligt, selvfølgelig. Det er altid en fornøjelse. Lækkert indspil ind til Kabagazama. Ja. Og det er godt tæsket ind, det der af Line Havsted. Ja, hun har jo så godt et skud, at man tænker, hun kunne da sagtens score en 4-5 mål hver gang, hun går på banen. Ja, rigtig godt opspil for Henny Reisted også. Men det er det her forsvar til Esbjerg, de skal have 100% styr på. Ja, det kommer til at koste en udvisning, det der. Zoe Springers, der bliver flået i gulvet af Paula Arkos. Ja. Og så Team Esbjerg. Første gang i overtal. Ekstremt vigtigt. Ej. Starter med at smide bolden væk. Og der Gutierrez alene igennem, og det kan man da kalde en dårlig start på det her overtal. Og det er jo lidt det her, vi har set med Team Esbjerg, med at niveauet det svinger simpelthen for meget. Har haft nogle rigtig gode forsvarsaktioner. Så laver Mikkel Møller og Nora Mørk en dårlig beslutning i angrebet. Og det er det, der er med til, at det ikke får skabt det her momentum. Det her overtal, det skal jo bare køres igennem, og ligesom der var her, men der skal selvfølgelig bedre afslutninger. Ja. Og det kommer der så der. Michaela Møller, der sætter sig igennem. Og 12-12. Så Kobylinska har fået lov til at komme ud i bagkæden. Det giver en venstre hånd herude. Ja. Og godt forsvarsspil for Line Havsted og Esbjerg. Tom mål, Zoe Springers. Og Esbjerg foran 13-12. Og så handler det om for Team Esbjerg at bygge videre på det her forsvarsarbejde, vi har set de sidste par aktioner. Meget mere kompakt. Og det skaber jo gode muligheder for de her kontraspil. Ramt i vejret, Kobylinska. Der skal komme en afslutning. Så har man jo lyst til at sige, hold nu ved. Ja, det har været en udfordring for Esbjerg i de her situationer. Nej, de skal have sat Kobylinska op til afslutningen. Den kommer der. Ja. Og den her gang lukker de ikke mål ind i Esbjerg.
i vejret. Michael Møller. Er det Henny Reistad, det skal komme fra? Og hun får et frikast. Og så er det Esbjerg, der skal have sat en afslutning op nu. Og Reistad brænder. Der har været nogle markante resultater allerede i den her spillerunde. Gjør, der i går tabte på hjemmebane til Debrecen. Brest, der tabte hjemme til Ikast. Stort resultat for Ikast. Ikke fordi vi behøver, at hjemmebanefavoritterne også taber i dag. Så Springers, der må afbryde sit løb i der fløjtet frikast. Og så er det Carlos Viver, der trykker på timeout-knappen her med lige over 3 minutter tilbage i første halvleg. Danila, okay, play this, okay. Maybe repeat the pass. Bistrica in this side. Maybe repeat the pass and start the one-on-one in front the second, okay. ¿De acuerdo? Venga, vamos, sale. Vamos. Ja, det var ikke meget tid, han skulle bruge, Carlos Viver. Nej. Det virkede til, det var angrebet, han valgte at sætte op til. Ja, de mange rumænske tilskuere, der for en kort stund ikke larmer op i hjørnet, hvor de holder til. Og det tror jeg, de starter på igen lige om lidt, når spillet bliver genoptaget. Flot opbakning til Gloria Bistrica. Så Delgado. Her Arcos. Og endnu en gang ser vi Team Esbjerg være kompakte i midterforsvaret, og det er det, der skal til. Det er at få de rumænske spillere ført ud af banen, og så har Filter altså været rigtig god for den position af. Ja, Øj, her var det godt. Tæsket ind af Michael Møller. Så var det tid for Sodelgado igen. Og der er der meget plads. Majt Jacobsen og også redning fra det Aruda. Som vi også bør nævne, har haft rigtig flotte redninger. Dygtig målvogter. Ja, brasiliansk landsholdsspiller. Her får vi lige den flotte scoring fra før. Fra Michael Møller. Så Henny Reistad har altså kæmpe rum til at lave hendes duelspil i. Ja, bolden kommer ikke derover. Michael Møller med sin 5. scoring sørger for en Esbjerg-føring på nu 15-13. Kommer altså mange gode ting fra Sodelgado i løbet af sådan en kamp her. Flot indspil til Eustase. Så kunne vi godt tænke os en overgang mere, men hvor Henny Reistad, hun bliver isoleret. Og der var Nordmark.
Ja. Igen +2, men der er et halvt minut tilbage af første halvleg, så masser af tid for Gloria. Rigtig godt Esbjerg-spil. Og så kunne vi godt tænke os, at Esbjerg lige lukker af nu her. Ja. Og kan gå til pause foran med 2. Her er stor fejl for Sodelgado, og så kan de selv nå noget, Esbjerg. Der er 8 sekunder. Der, Majt Jacobsen og scoring. Og så løber sekunderne ud her. Du er okay, Greg? Ja, det gik. Og så ender det med at blive en rigtig, rigtig god afslutning på den her første halvleg. 2 scoringer fra Esbjerg, der kan gå til pause foran 17-14. Ja, og det er jo en dejlig følelse, vi sidder med. Jeg synes, Team Esbjerg har fået bedre styr på det defensive arbejde. Mere kompakte, og det er altså noget, de er nødt til at blive ved med at praktisere. Fordi så er det dem, der bestemmer, hvor de rumænske angrebsspillere de skal hen, og det er foretræk. En 3-målsføring til hjemmeholdet ved pause. Spillerne på vej i omklædningsrummet. Katrine Heindal er gået den modsatte vej. Hun er nemlig gået ned til Tina Müller, der står klar nede i hjørnet med Esbjerg-spiller Katrine Heindal. Ja, det er jo næsten ærgerligt, der er pause nu, Katrine Heindal, for det virker som om, nu har I fundet melodien, I har fundet rytmen. Hvad er det for nogle tanker, du står med efter første halvleg? Jamen, at vi bliver ved med at trykke dem på ressourcer. Vi har snakket om, at vi gerne vil stå meget kompakt. Jeg synes stadigvæk, at der er nogle ting defensivt på deres stregspillere. Vi vil gerne have flere afslutninger over i deres højre side af banen, men vi skal blive ved med at trykke på, og vi skal nok blive ved med at få masser af chancer for at lave mål. Men det virker alligevel som om, at I er særligt inde i midterforsvaret, der er I begyndt at finde den der rigtige balance for at få bredt det ud. Hvad er det, I sådan særligt skal måske prøve at få ændret, hvis det skal lykkes 100% i anden halvleg? Altså, Ostase, hun er mega dygtig, og hun er mega dygtig til at gribe bolden og arbejde på et meget lille område, men vi er simpelthen nødt til at være hårdere på hende. Lige nu der er det hende, de søger, fordi at de ikke har succes ret mange andre steder, så det kommer til i anden halvleg også at handle om at trykke hende. Mere fysik. Det lyder godt. Tak for det, Katrine. Ordene fra Katrine Heindal efter den her første halvleg, hvor Esbjerg altså sluttede rigtig, rigtig godt af, og derfor nu er foran med 17-14 efter de første 30 minutter. Vi tager en ganske kort pause her fra Esbjerg, inden vi er tilbage med vores Champions League-studie. Ja, det er rigtigt. Og vi i hvert fald kan konstatere, at sundhedsstaben i første omgang har sagt til Henny Reistad, at du skal godt lige tage en overtrækstrøje på at sætte dig ud på bænken, fordi at inde på banen, der er der andre, der må træde til lige nu. Og det gør Esbjerg-spillerne så nu tager hul på anden halvleg foran med 17-14 i den her meget vigtige gruppekamp mod rumænske Gloria Bistrița. Og det er altså tilbage til den bagkæde, som Esbjerg også startede med. Det var det her, der var udgangspunktet. Live Dahler, Michaela Møller og Nora Mørk. Katrine Heindal ind på stregen, og så Zoe Springers. Og nu til anden halvleg Mia Emmenegger på modsatte fløj. Live Dahler, der brænder fra en spids vinkel. Sodelgado, Larissa Nysser og Arkos her. Bagkæden, som de også startede med. Så ved vi jo, at Sodelgado og holdkammeraterne søger Lorena Ostase ind på stregen utrolig meget. Ostase havde 7 afslutninger i første halvleg. Scorede på 5 af dem. Armen i vejret. Og en desperat afslutning fra Paula Arkos. Og historien om den her kamp er jo også, at Esbjergs defensiv fik meget bedre fat på Gloria mod slutningen af første halvleg. Ja, og det skal de fortsætte med. Nu så vi en, du kaldte en desperat afslutning, og det er det, Team Esbjerg, de skal have
have presset Gloria ud i, så de også får mulighed for de her kontraspil, som vi også så i første halvleg. Fint spil fra Esbjerg ud til hollandske Zoe Springers. Og Esbjerg foran med 4. Ja, en rigtig god afslutning. Gutierrez. Der svarer igen ude fra sin fløjposition. Der Mia Emmenegger, der brænder. Så skal spilstoppet være der? Ja, men... Og det er det handler om for Team Esbjerg. Det er, når de bliver til frem, at de får lavet de her spilstop, så de ikke kommer til at hænge for meget efter i for mange aktioner. Og Katarina Filter. Redning. Og så er det med at udnytte det for Esbjerg. Zoe Springers scorer. Ja, det var sådan, som du gerne ville have det. Det var det lige præcis. Jamen, og i de her situationer, så bliver håndbold jo legende let, når forsvaret de gør deres del, og man kan komme op, fange Gloria på hælene, og så få sat de her gode andenfasekontra ind. Pause til Sodelgado. Ja, den der Stojka kommet ind i bagkæden. Ja, Larissa Nysser. Og med lidt held for den bold i nettet. Ja, men de spiller godt angrebsspil Esbjerg. Og igen Zoe Springers, der scorer. Og du ser tilfreds ud, Lotte Grigge. Jamen, jeg synes jo, det her er Team Esbjerg angrebsspil, hvor de bare slipper bolden og lader den gøre arbejdet. Det er jo rigtig dejligt at se. Og også det her lidt mere frie spil. Stojka smider bolden væk. Livedela, der har ikke haft så meget held med sine afslutninger i dag. Og ligesom Katarina Filter har stået godt, er tilfældet det samme nede i den anden ende hos Renata de Arruda, Ja. der har gjort sit for Gloria i dag. Kobylinska flyttet tilbage på bakken. Stojka brænder for Filter. Og det der... Det vil sige, at det blev en god aflevering. Det gjorde det ikke helt, men Mia Emmenegger får kastet sig over bolden. Men igen vigtigt, at Team Esbjerg er bestemmende i den her fase i forsvaret. Det er dem, der lokker Gloria-spillerne til at komme i de her halvskidte situationer, hvor de tager nogle skud, som Filter har forholdsvis nemt ved at redde. Og det skal de bare. Det har været rigtig gode forsvarsminutter her i starten af anden halvleg. Billeder af træner Thomas Axner, der er altså også en anden, der byder sig til Henny Reistad, der lige rejser op, råbte ind til Livedela, kom med lidt taktiske instrukser til hende. Så kunne de ellers spille videre her. Er det ikke Livedela, men Michaela Møller, der både scorer og trækker en udvisning. Og Esbjerg startede rigtig godt i anden halvleg. Det må man bare sige. Vi ser her et overgangsspil fra Michaela Møller. Vi så Nora Mørk det samme i første halvleg. Og det skaber bare nogle rigtig gode situationer. Og så er det også altid dejligt, når der følger en 2 minutters med. Ja, Monika Kobylinska. Og så var træner Reistad ikke helt færdig. Livedela blev lige kaldt ud på bænken. Og fik lige lidt flere inputs fra Henny Reistad. Jeg tænker, når hun kommer med input, så lytter man efter. Så følger man bare efter, hvad råden er, og så gør, som der bliver sagt.
Men det er altså det her forsvar, der skal skabe det. Stoica med sin første scoring. Ja, det er fint løst af Zoe Springers ude på fløjen. Ja. Og Michaela Møller, der lige sender en besked over os, ja. Godt, du fik fat i den halsløje aflevering, men altså rigtig flot teknik for Springers her. Og jo også vigtigt for Esbjerg. Nu hørte vi fra assistenttræner Christian Køhler, at de vil da gerne undgå, at Henny Reistad skal tvinges på banen. Ja. Det er jo optimalt for Esbjerg at løse det, vinde kampen, uden at belaste hendes ryg mere end højst nødvendigt. Larissa Nysser med scoring. Og der kan Michaela Møller godt være mere klar i den situation. Ved, at nu så godt kan lide at komme med de her rullefinder. Så er der 5 sekunder tilbage. Ja, så lang tid skulle de ikke engang bruge. Esbjerg, Nordmørk og Michaela Møller i flot samarbejde. Det her løb uden bold, Michaela Møller har været god til det i hele kampen, men det gør bare, at forsvaret har svært ved at se hende komme. Hun kommer ud af øjenkrogen. 7 mål på 7 afslutninger. Ja. Og Michaela Møller, der er i gang med sin sidste tid her i Esbjerg. Ja. Skifter til Ungarn, til Ferencvaros og ned til Jesper Jensen. Og Anna Christensen, der sidder ude på bænken for Esbjerg, tager jo samme vej. Der kommer en Esbjerg-udvisning i den her situation. Svenske Olivia Løfqvist, der ryger ud. Ja, det er de her strækte arme. I stedet for at få flyttet benene med. Og så også et straffekast. Guterres over for Filter. Og en god redning af Katarina Filter. Der bliver ved med at lægge på i den her kamp. Og det der, det var redning nummer 12. Og den har hun læst fuldstændig, den afslutning. Straffekast til Esbjerg. Og det er godt nok også et gloriehold, der er udfordret lige nu. Jamen, og igen det her tempo i angrebsspillet, det var heller ikke noget, vi fik at se særlig meget af i første halvleg. Og det er altså bare en fornøjelse, når Team Esbjerg de slipper bolden og gør hinanden gode på den her måde. Og så kommer hun ind igen, Henny Reistad, for at tage straffekast. Og skyder simpelthen forbi mål. Ja. Ja, så var der måske andre, der kunne have løst en opgave lige så godt. Men sådan er det. Plads til et lille smil fra Henny Reistad, trods alt. Springers med rigtig godt forsvarsarbejde. Presser Musse til at lave den her fejlaflevering. Og det er så vigtigt for et forsvar, at fløjene de også er aktive.
med til at binde det sammen. Det er jo en periode af kampen, hvor der er rigeligt med muligheder for at få trukket det meste af håbet ud af den her kamp for Glorias vedkommende. Ja. Esbjerg foran med 5. Det er Maja Jacobsen. Så er det hende, der brænder. Angrebsfejl. Ja. Ingenting dømt. Nej. Og Zoe Springers har slået sig. Gloria scorer. Zoe Springers er altså ikke helt frisk og overtager sig til halsen. Han virker til at være okay, men Ja, det var et hårdt sammenstød. Ja. Og der har hun altså planlagt Zoe Springers efter, at der skulle dømmes en angrebsfejl. Sådan blev det ikke. Ja, Emmenegger ind igen på højre fløj. Arkos, og så scoring. Ja, så er der pludselig ændret fuldstændig i det på et par minutter, hvor det er Esbjerg, der kæmper lidt med det. Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig, at Aktionær bare får taget en timeout i den her situation. Lige få samlet spillerne, fordi det har været en rigtig fin start på anden halvleg, og nu Gloria ved at komme i gang igen. Lige få sat en stopklods for det og få styr på sine tropper igen. Og Esbjerg-angrebet, der pludselig har svært ved at finde løsningerne. Den griber Ostase og scorer 3 træk fra Gloria. Vi har lige snakket om, at Esbjerg nærmest havde mulighed for at få lukket den her kamp. Nu er det totalt åben igen, og Thomas Aktionær svinges til timeout-knappen. Rigtig godt med en timeout på det her tidspunkt. Kunne måske godt tænke mig, at Aktionær trådte lidt mere i karakter i forhold til, at det er lidt hektisk. Og så få sat det næste angreb op på en måde, hvor alle spillerne er fuldstændig sikre på, hvad der skal køres. Men jeg synes, det er et rigtig godt tidspunkt at tage en timeout på og lige at få give spillerne mulighed for lige at få talt sammen og lige at få sagt, de vigtige ting skal de blive ved med at have fokus på. Ja, og nu var behovet der for, at verdens bedste håndboldspiller skulle sendes på banen. Henny Rejstad tilbage ind i bagkæden med Michaela Møller og Nora Mørk. Esbjerg foran med 2. Og med det samme udløser det en scoring, Nora Mørk. For 5. gang i dag. Så er der muligheder. Og der var Henny Rejstad, som brænder. Ja, hun tager styring og dirigerer, som vi kender hende, tager initiativ. Henny Rejstad, skarpheden har lige manglet indtil videre i dag. Ja. Og der er jo også noget, der hedder altså et indbyrdes regnskab mellem de her 2 hold. Esbjerg, der tabte med 3 mål ude i Rumænien. Kan de vinde med 4 mål i dag? Er de jo også bedst indbyrdes, hvis de skulle havne side om side? Det kunne man da godt tage med, nu når muligheden alligevel er der. Ja, det kan selvfølgelig blive rigtig vigtigt i forhold til, hvem man møder i en eventuel 8. finale. Straffekast.
til Esbjerg. Og den her gang Nora Mørk med ansvaret. Og scoring. Og så er de foran med 4 mål. Esbjerg 25-21. Og så er Sodelgado også tilbage i bagkæden for rumænerne. Ja, de vil gerne have afslutninger ude for den her fløj. Nu er det altså Kadekas, der er højrehåndet, som står derude. Og Sodelgado brænder på Katarina Filter. Og når jeg siger, at de gerne vil have afslutninger ude for højrefløjen, så er det altså Esbjerg, der gerne vil have, at Gloria afslutter derudefra. Det er ikke Gloria, der har et ønske om det. De vil til gengæld gerne have den ind til Ustase, der scorer. Og i den her situation, de skal jo bare tilbyde en endnu større chance ude på den højre fløj. Stå endnu mere kompakt ind i midten, fordi det er Ustase, de søger hele tiden i de her situationer. Men vi hørte det jo også fra Katrine Heindal efter første halvleg. De har ikke andre muligheder, og så bliver den bare spillet ind til Ustase. Problemet er, at hun er en topklasse stregspiller. Det er det, ja. Der var Henny Rejstad med endnu en afbrænder. Og altså også en top verdensklassespiller, men tydeligt i dag at se, at det er en Henny Rejstad, der alligevel har håndbremsen trukket en lille bitte smule. En scoring på 5 afslutninger. Ja. Det er vi ikke vant til at se. Kan man ikke sige. Henny Rejstad, der inden den her spillerunde var topscorer i Champions League. Er blevet overhalet af Sara Puktit, Anna Vjakeva og Julie Scaglione, der alle 3 scorede masser af mål i går. Og igen rent taktisk. Springers kan bakke meget mere op. Kovalenska er der ikke vant til at stå ude på den højre fløj. Men Marcos, der slår sig. Og ikke noget tilbage i forsvaret. Før nu i hvert fald. Og så er der igen kun 2 måls forskel. Esbjerg kan ikke slippe af med Gloria Bistrica i den her kamp. Armen i vejret. Og redning fra det er Aruda igen. ja, Team Esbjerg kan godt begynde at kigge på noget mere krydsspil. Det fungerede rigtig godt her i anden halvleg. Bliver lidt for stillestående i angrebsspillet. Mørk, der smider bolden væk. Ja, det var da også en utrolig spids vinkel at gå fra. Så er der brug for Esbjerg-mål nu. Line Havsted, sådan der. 26-23 til Esbjerg med 11 minutter tilbage. De rumænske fans, der er utilfredse. Det er Esbjerg-tilskuerne ikke.
Den var vigtig, den her scoring. Ja, det var det. Godt for Team Esbjerg lige at få det her 3-måls forspring igen. Så Delgado sætter sig igennem og scorer. Gør og Mets, de 2 tophold i den her gruppe. Og derefter kommer altså Gloria og Esbjerg. Rumænerne inden den her kamp 1 point foran Esbjerg, der foreløbig må række ud efter 3. pladsen i gruppen. Og derefter prøver at arbejde sig nærmere de 2 tophold. Lene Kindberg sendt på banen nu her for første gang i dag. Emmenegger. Og scoring ved nærmeste stolpe fra schweiziske Mia Emmenegger. Og der er blevet fløjtet frikast. Og igen så ser vi det her Team Esbjerg-angreb, så snart bolden får lov til at blive spillet videre, i stedet for at der bliver driblet hele tiden, så har de altså relativt nemt ved at komme til nogle gode afslutninger. Og det viser bare, hvor vigtigt det er, at man hele tiden har fokus på at gøre hinanden gode. Og så igen rent taktisk. Springer skal bare ind over på den venstre fløj. Få det samlet herover i. Jamen. Der bliver bolden sendt ind til Kabakasama. Team Esbjerg kunne også godt vækste tilbage. Det her 5-1-forsvar med Line Havsted fremme fungerede også rigtig godt her i anden halvleg. Skal have styr på defensiven igen. Det vil heller ikke være et dårligt tidspunkt med et par scoringer fra Henny Rejstad. Og Lene Kindberg og hårdt frikast. Og Rejstad smider bolden væk. Carlos Vivera. Gloria Bistrica, der tager en timeout nu her. Med lige under 8 minutter tilbage. Paula, vamos a otra vez, ¿ok? Play 8 with the pivot in this side, ¿ok? Ataca un poquito. A ver si fijamos for to fix and to play the 3 and 3 in the other side, ¿ok? Vamos, vamos. Jamen dejligt kort. Time-out igen. Ja, han har ikke behov for så lang tid, Carlos Vivera dernede. For at lige sætte spillet op, som man gerne vil have det. Og det er også et vigtigt angreb nu her. Mulighed for at skære forskel ned til et enkelt mål nu, Gloria. Kobylinska, Sodelgado, Larissa Nysser. Den får Esbjerg fat i den bold. Ja, det var vigtigt. Jamen, og på en gave. Vi har Akko stående ude på den højre fløj.
Her ser vi Springers Reistad bare bakke op. Det handler bare om, at bolden må gerne komme derud. Og så må hun tage en afslutning, som normalt spiller hun playmaker og højreback. Altså hun står ude på den højre fløj. Hun skal bare have muligheden. Ja, især også fordi man har en Katarina Filter, der står rigtig godt inde i målet. Præcis. Henny Reistad, så var hun der, Henny Reistad. Indersiden af stolpen. Skulle lige tages i brug. 28-25 til Esbjerg. Og Filter med redning. Ja, mens vi ser scoringen her, så tager Filter men Sanden lige en redning mere. Ja, med Løvqvist, der var meget ukoncentreret i den situation, giver nu så en helt fri mulighed, men Filter altså igen med en meget, meget flot redning. Lindberg og Esbjerg, der får sig et straffekast. Dejligt at se Kindberg komme ind og være målsøgende. Tager lidt tæsk i den her situation. Han spiller der ikke bange for at tage ansvar på sig, Nordmørk. Iskold er hun i den her situation. Den norske håndbolddronning. Og så er de foran med 4 igen. 6 minutter tilbage. Og nu begynder Gloria altså at have en lille smule travlt. Og Gloria er gået i 7 mod 6. Ja, Olivia Løvqvist, der står stærkt i forsvaret. Ja. Der bliver fløjtet et frikast. Og igen bak op. Ja, nu er det Kobylinska, der er ude på fløjen, så nu har de der i mindste en venstrehåndet spiller derude. Men hun vil jo ikke det vil hun tage. ikke. Nej, præcis. Ja, og så er det selvfølgelig en bold ind til Ostase. Og det handler altså om for Team Esbjerg at stå så tæt som overhovedet muligt i den midterblok. Starter med Michaela Møller, der bliver ved med at bakke ind. Heindal, der følger trop. Og nu har vi bare set så mange gange Kobylinska og Akos, når de får bolden ud på den højfløj, de vil ikke afslutte. Så man kan lige så godt tvinge dem til at tage den chance. Og hvad bliver løsningen nu? Armen i vejret. Så Delgado. Og der ind på stregen. Ikke til Ostase, men til Kabagasama. Og scoring. Og det har været opskriften. Hver eneste gang, de har været i problemer i det her angrebsspil, det rumænske hold, så har de altså fået smidt den ind til en stregspiller, der stod klar. Ja, det er jo der er med redning, og heldigvis for Esbjerg går den ud over sidelinjen. 15 redninger har brasilianeren inde i kassen i dag. Katarina Filter. Filter er noteret for 18 styks. Store præstationer for begge keeper i dag. Kindberg. Henny Reistad. Kan I nu, Henny Reistad? Og 30-26. Ja, det er jo mere sådan, vi kender hende. Det må man sige. Jamen, og det er jo så typisk en spiller på hendes niveau. Med hendes kaliber. Det er jo nu, hun stempler ind for alvor. Tager lige Team Esbjerg på skuldrene. Og så Delgado forbi mål, men der kommer en udvisning, men Sanden til Line Havsted. Okay. Line Havsted forlader banen i noget, der minder om choktilstand. Ja,
fra en Gloria-afbrænder til Gloria-overtalsspil her. Situationen. Ja. De lever endnu, rumænerne. Godt forsvar, ja. Altså, Michaela Møller i den her situation læser Delgado, men sælger altså sig selv rigtig dyrt. Går ind og tager de tæsk, der er brug for på det her tidspunkt. Ja, Michaela Møller, der har lavet 7 mål i dag, og er jo som altid en arbejdskvinde, der slider i nærmest 60 minutter per kamp i begge ender af banen. Om det så er for Esbjerg eller på det danske landshold. Det er en spiller, man gerne vil have på sit hold. Det må man sige. Det er et stort tab for Team Esbjerg i forhold til næste sæson. Jeg er glad for, at du ikke sagde arbejdshest. Skal vi tale ordentligt om de unge mennesker, der løber rundt ned på banen. 2,5 minutter tilbage. Esbjerg foran med 4. Ja. Og lad os bare få en scoring mere. Henny Rejstad. Ja, ryggen kan nu. Henny Rejstad. Og så er hun alligevel på 4 mål også. Ja, og igen på det her tidspunkt. Team Esbjerg får sat Henny Rejstad rigtig godt op. Duelspillet på et stort område. Filter er så tæt på. Ja. Ja, og lad os da bare tage med. Esbjerg kommer til at vinde den her kamp foran med 4 mål. Tabte jo altså med 3 mål ude mod Gloria. Men sejr på 4 mål vil de altså være bedst indbyrdes, som kan blive aktuelt. Skulle de ende side om side. Eksempelvis i kampen om tredjepladsen her i gruppen. Det er værd lige at sørge for, at Esbjerg står bedst. Og det gør de jo ved at vinde stort. Nu er de foran med 5 mål, Nora Mørk. Elegant samarbejde mellem hende og Henny Rejstad. Og Nora Mørk med masser af overskud i afslutningen. Så Delgado har startet fantastisk med et par flotte scoringer, har også haft sine udfordringer over for Esbjerg-forsvaret. Og vi er inde i det sidste minut nu. Nyser. God opbakning. Line Havsted over at hjælpe Løvqvist i den her situation. Ja, så kom der en afslutning derovre fra. Nu var det så også venstrehåndet Monika Kobylinska, der scorede. Og Thomas Axner med en timeout. Her med 27 sekunder tilbage af kampen. One attack, 30 seconds. What we want in the end is a 4 right, go back, Mensa, give it here, you duel against Nastase here. Vill du att jag startar den eller ska jag börja mitt? Ja, det kan vi spöra oss. Vill du dra väck? Jag startar på det. Hej, 30 sekunder. Men vi må ha någonting. Ja, team! Vi kan med plötsligt, så spelar det tur. Vi kan med plötsligt. Ja, Team Esbjerg med forhåbentlig et angreb endnu. En lille smule forvirring om, hvad der lige helt præcis skulle ske, men selvfølgelig masser af tid nu her til at få sat et rigtig godt angreb op. Om ikke andet, så bare få hold på bolden. 25 sekunder. Folk har rejst sig her i Esbjerg. Ja, det er lige ved, at du er på vej op og stå også, Skrigel. Yes. 15 sekunder. Henny Rejstad. Nora Mørk. Hvor skal åbningen komme? Der bag om ryggen. Mia Emmenegger, der mister bolden, og så får de en mulighed den anden vej. Der. Ostase. Ja, det var tæt på. Og Katarina Filter meget passende slutter af med en redning. Ja, der var næsten ikke nogen grund til, at de skulle have den mulighed. Gloria Bistrica, men Esbjerg vinder altså med
32-28 og spiller sig forbi Gloria op på tredjepladsen i den her gruppe. Vigtig sejr for Esbjerg. Rigtig vigtig sejr for Esbjerg. Jeg synes, vi ser nogle gode tendenser i forsvaret. Katrine Heindal, Line Havsted er ved at finde hinanden rigtig godt ind i det midterforsvar. Og så Team Esbjerg i momenter er rigtig gode til at bakke op, men det skal vi altså se meget mere. Ja, og Esbjergensisk begejstring. De kan godt gå ind og sende en stor tak til Katarina Filzer. 19 redninger. Ja. En stor kamp for hende i dag. Kæmpe kamp fra hendes side af, altså, og er jo med til at holde Team Esbjerg oven vande i nogle svære perioder. Ja, og ikke nogen stor overraskelse, at tyske Katarina Filzer bliver kåret til kampens bedste spiller. Og det er meget, meget fortjent. Og en kamp, hvor der slet ikke var brug for Anna Christensen ind i målet. Katarina Filzer klarede skærne i dag for hjemmeholdet. Ja, vi hørte jo fra Michaela Møller inden kampen, at hun har altså ikke droppet tankerne om en plads i top 2 i den her gruppe. Nu er de på 13 point. 3 point efter Metz. Og så er der yderligere 2 point op til Gør. 2 hold, som de skal møde i de sidste, i hvert fald i 2 af de sidste 4 kampe. Debrecen, Storhamar. De næste 2 opgaver, og så slutter man altså af med Gør hjemme og Metz ude for Esbjerg. Ja, muligheden for top 2 er der stadig. Ja, absolut. Og Team Esbjerg har også et hold, der fordrer til, at de skal ligge op i den del af tabellen, så overhovedet ikke umuligt. Men det kræver, at vi ser Team Esbjerg beholde det her, altså finde et mere stabilt niveau i løbet af hele kampe. I dag, der synes jeg, vi ser et forsvar starte hårdt ud, men kommer ligesom efter det og får justeret. Og det er altså en rigtig vigtig evne at have i den her del af Champions League-spillet. Ja, et Esbjerg-hold, der jo savner Tabea Schmidt inde på stregen, der er skadet. Det tager jo lidt x-faktor ud af det her hold, men man må sige, der er stadig meget x-faktor. Også nu med Henny Rejstads ryg, der begynder at arte sig en smule igen. Og mens Esbjerg-spillerne får taget holdbilledet, er meget passende, som vi kender det fra de store hold. Fra det østeuropæiske, et Gloria-hold, der bliver hyldet af deres mange medrejsende fans. Det er altid godt at se. Ja, og det er jo en tradition, netop som du siger, det her østeuropæiske mandskaber, at man går hen og siger tak. Der er nogle tilhængere, der har taget en lang bustur herop. Så det er selvfølgelig helt på sin plads. Men dejlige takter fra Team Esbjerg i dag i forhold til at kunne justere det her forsvarsspil, vi var inde på. Jeg synes jo, det er rigtig positivt, at de formår at ændre det. Og det er jo noget af det, som vi skal blive ved med at se fra dem. Det er jo det her taktiske element, at de i løbet af kampene, også selvom de har store profiler ude, at de kan justere de ting, der ikke er helt indøvet endnu. En af de store profiler, som stadig er her, det er Michaela Møller, der stod for 7 mål i dag. Nu har storspillende Michaela Møller også fundet vej ned til Tina Müller, der står klar. Michaela Møller, var det fedt for dig at spille i dag? Ja, det var virkelig fedt. Det var en sjov kamp, det var en hård kamp, men jeg synes, at vi får afviklet kampen virkelig flot i dag. Hvad betyder det for jer at få den her revanche, og så også få de her 2 vigtige point? Jamen, det betyder helt vildt meget. Som jeg sagde inden kampen, jeg har stadigvæk ambitioner om, at vi skal komme i den top 2 i vores pulje, og vi skal vinde resten. Og jeg synes i dag, at nu snakker vi inden kampen om vores forsvar. Jeg synes virkelig, vi dækker godt op i dag og får de afslutninger, vi gerne vil, og så står Filter jo en virkelig, virkelig flot kamp. Men de laver jo kun 28 mål i dag i forhold til sidste gang, hvor de lavede 38. Prøv lige at sætte nogle ord på Katarina Filzer, fordi jeg tror, det er 19 redninger, hun ender på. Jamen, det er helt fantastisk, og det er også store redninger. Så vi kan være virkelig glade for hende
inde i dag og redder vores røv i flere situationer. Men overordnet set synes jeg defensivt og samarbejdet med Filter var virkelig godt. Og det er selvfølgelig derfor, smilet er så stort. Michael Møller, tillykke med det, og tak for det. Tak. Det blev altså de sidste ord her fra Esbjerg, hvor du lad mig bare tage den her, fordi vi skal til at runde af her direkte